har vi en aktiv faglærer. Han har siddet og lavet nogle opgaver til sin elev. Nu gemmer han den på sin hjemme-PC, og den er forbundet til for eksempel Dropbox eller Google Drive. Den er forbundet til skyen. Det vil sige, at han gemmer i virkeligheden sit dokument både lokalt og en kopi op i skyen. Når han så kommer ind på skolen næste dag, så har han sin arbejds-PC, som han tænder for, og så sker der det, at dokumenterne synkroniseres helt automatisk, uden han skal gøre noget. Når han inde i klassen åbner for opgaven, og måske printer den ud eller lægger den i fronter, så vil det være den opgave, han sad og lavede derhjemme. Opgaven ligger både på hans arbejds-PC inde på skolen, ligger op i skyen på nogle store servere hos Google eller Microsoft eller Dropbox, og selvfølgelig også lokalt. Når han så retter inde på skolen, måske ændrer en eller anden i opgaven, så bliver det synkroniseret op imod skyen, bliver ændret på serverne, og når han så kommer hjem om aftenen og tænder for sin hjemme-PC, så vil det være den nye rettede opgave, han vil sidde med. Hvis han så til en frokostpause måske har lyst til lige at vise en kollega noget, han har lavet, måske på sin mobiltelefon eller en tablet, hvis han nu har sådan en, så skal han bare gå ind i Dropbox eller Google Drive, så bliver der automatisk hentet den opdaterede udgave af opgaven ned på mobiltelefonen. Det er kun de dokumenter, han specifikt peger på, der vil blive synkroniseret ned på mobiltelefonen. Ellers så vil den jo hurtigt blive fyldt op. Men en almindelig PC, den vil modtage det hele. En dag kan det være, at vores faglærer her måske er ude at rejse. Han har måske ikke sin PC med. Han går ind på låner en af hotellets maskiner. Så vil han gerne lige se et dokument, måske et regneark eller et eller andet. Og han logger sig på Dropbox eller Google Drive eller SkyDrive fra hotellets maskine via en webbrowser, får kontakt med skyen og kan nu bladre rundt i alle sine dokumenter, kan åbne dem, rette i dem, gemme dem, og når han så kommer hjem, så vil det være præcis den nye opdaterede udgave, han vil se. Så at arbejde i skyen, det handler altså om at få en nem måde at synkronisere sine dokumenter på, så de er til stede alle steder. Og det er også en måde, at man kan dele dokumenter med andre på. Fordi lige nu har vi set, at han har delt med sig selv. Men det kunne jo også være, at der var en kollega, og han vil gerne sende nogle dokumenter til hende. Måske er hun ikke engang med i for eksempel Dropbox, men så sender han blot et link til hende via en almindelig mail. Så får hun en mail med et link, hun skal klikke på, og når hun gør det, så får hun også lov til at åbne dokumentet. Skal de måske arbejde sammen, det her to, om et eller andet projekt, så laver de måske en Dropbox-folder eller en Google Drive-folder, som de kan arbejde sammen i. Så vil de begge to kunne lægge filer op og kunne redigere i hinandens filer. I Google Drive kan man da også bestemme, at hvem der må kunne gøre hvad, så man på den måde kan arbejde sammen på en god og nem måde. Så det at arbejde i skyen, det handler meget om at gøre tingene meget, meget nemmere